Jeg er ikke stolt af at bo i et land, hvor det er lovligt, at mennesker bruger dyr til sex. Det, der også kaldes for sodomi, eller af nogen kaldes for dyresex. Man kan selvfølgelig sige, at vi har nok af forbud i Danmark, og hvis det nu ikke er et problem. De fleste af vores politikere tror, at det ikke er noget problem, og de tror, at dyrene allerede er beskyttet godt nok igennem den dyreværnslov, vi har. Men sådan mener jeg ikke, virkeligheden ser ud. Der har de seneste 10-15 år været en del debat om emnet. Og i dag er det sådan, at hvis en person ringer til politiet for at høre om dyresex er lovligt, så får han at vide, at det er det faktisk. Fordi fænomenet har været drøftet så meget, uden der er kommet et forbud, er det blevet normaliseret. Så det nu ligefrem har fået status af at være lovligt. Og det er blevet alment kendt. Det er meget vigtigt. Når der ikke findes i dag et udtrykkeligt forbud mod anvendelsen af dyr til sex, så sender det et signal om, at sådanne handlinger er acceptable. Imens er en del andre lande omkring os gået den modsatte vej. De har indset, at det for at beskytte de mange dyr, der udsættes for smerte, lidelse og angst, mens de bruges til sex af mennesker, og hvor en del skades, fysisk og psykisk er det, så er det nødvendigt med et forbud mod sodomi eller dyresex. I Norges lov står der i dag, det er forbudt at have seksuel omgang med eller foretage seksuelle handlinger med dyr. Det er en tilføjelse til Norges dyreværnslov, der blev vedtaget i 2010. Og det er simpelthen bare sådan, man bør gøre herhjemme. Sverige har netop lige fået et forbud i år. Jeg synes egentlig ikke, det burde være en større sag, at vi her i Danmark fik vedtaget sådan en lov. Kan I høre mig? Altså en ekstra paragraf til vores dyreværnslov. Foreløbig er det kun DF og SF, der går ind for et forbud. Men hvorfor tøver vores politikere for de øvrige partier, når nu 80% af danskerne faktisk ønsker et forbud? Ja, mit bedste svar er faktisk, at Christiansborgs mure åbenbart er så tykke, så virkeligheden ikke trænger igennem. Man må da rette spørge, hvem eller hvad er det, de mener at beskytte ved ikke at ville forbyde en sådan anvendelse af vores dyr. Jeg mener ikke, man skal have ret til at bruge dyr, når vi ved, at en del skadesatte. Det gør de især ved gentagen eller ved længere tidsbrug. Det er ikke noget, vi tror. Det er heller ikke noget, vi frygter. Det er faktisk desværre noget, vi ved. Og dyreværnsloven, den rækker ikke. Det gør den i hvert fald ikke mere. Det har jeg kunne se for de efterhånden mange sager, jeg kender til. Også i den del, jeg selv har anmeldt eller været med til at anmelde. Alle sagerne falder, og det er fordi, vi har brug for det her forbud. Der er så også nogle anatomiske og fysiologiske kendsgerninger, der fortæller os, at især hunddyrene udsættes for angst og smerte. Det kan også være tilfældet med handyr, men især hunddyrene. Og så er der nogle rigtig vigtige undersøgelser fra udlandet, blandt andet fra Norge, Sverige og fra England. De her undersøgelser, de viser, at det faktisk drejer sig om alvorlige skader på dyrene, såvel fysiske som psykiske. I undersøgelserne er hunddyrene tydeligt overrepræsenteret blandt skadesoffrene, hvilket også passer med de mange sager, jeg efterhånden kender til fra her i landet. Dyrene bruges især i deres åbninger, og det kan vi også konstatere for de skader, vi ser. Som der står i den svenske undersøgelse, som er omfattet ikke mindre end 209 tilfælde, og det var, som der står, nok bare toppen af isbjerget. Nu citerer jeg fra undersøgelsens konklusion. Dyrene var i de fleste tilfælde tilføjet fysiske skader. Skaderne var ofte grove, og der var tale om skader på kønsorganerne. Vaginale, altså det vil sige skeden, og anale penetrationsskader. Sår for skarpe genstande og stikskader sås også. Fremmede genstande eller penis har været anvendt ved penetrationerne.
I flere tilfælde fandtes der også skader på andre dele af kroppen. Nogle af tilfældene havde dødelig udgang. Det er min erfaring, at rigtig mange personer, og herunder også en hel del af vores politikere, desværre mangler faktuel viden om, hvordan vores hunddyr er skabt. I et interview til Metroxpressen den 23. april i år sagde jeg, og det fik jeg så også lejlighed til at gentage i tv i Godmorgen Danmark dagen efter, der sagde jeg, hvis en mand bruger en tæve, altså en hundhund til sex, er størrelsesforholdet ikke uden betydning, men en tæve er kun i løbetid 2 gange om året i cirka 3 uger. Uden for løbetiden er tæven aseksuel. Det betyder, at skeden og skedeåbningen slet ikke er skabt til parring i disse mange uger. Skeden kan ikke udvides, og det vil give hunden store smerter, og hun kan slet ikke blive seksuelt opstemt. Vores hunddyr er således skabt helt anderledes end kvinden. For jer, der er hundevenner, så ved I godt de ting. Der er utrolig mange, der ikke ved det. Blandt andet ved politikerne det ikke. Det jeg siger her, der er et fakta om, hvordan hunddyrene er skabt helt anderledes end mennesker. Det gælder jo også for vores øvrige hunddyr. For at skære ud i pap, men der er virkelig mange, der ikke ved det, så er et hunddyr uden for brunst jo nogenlunde som en pige på 6 år. Det er et vigtigt pointe det her, for det får os til at forstå, hvor stort et overgreb det er. Lige de ord, som jeg nu læste op for jer, det var til min overraskelse faktisk forstærkesager fra Metroxpressens journalist og redaktion. De blev fjernet i aller sidste øjeblik, inden avisen gik i trykken. Ordene kom dog med i papirudgaven. I netudgaven, altså på nettet kunne de ikke nå at fjerne dem. Ifølge journalisten, så var disse ord for stødende og for direkte samt beskrivende. Efter min mening er det ikke ordene, men virkeligheden bag dem, der er stødende. Og denne virkelighed og sandhed burde jo netop få os til at indse, at forbud faktisk er nødvendigt. Dyreværnsloven rækker som sagt ikke til at beskytte dyrene i de her tilfælde. Sådan er situationen simpelthen i dag. Det mener jeg er fakta. Og det har jeg så også kunne konstatere i de sager, jeg kender til. Nogle af dem har jeg, som jeg også nævnte, selv været med til at anmelde, eller har direkte selv anmeldt. Og selvom dyrene klart havde været udsat for smerte, angst og lidelse samt væsentlig ulempe, og jeg klart som dyrlæge kunne erklære det i min attest, hvilket jo egentlig allerede er en klar overtrædelse i forhold til dyreværnslovens paragraf 1 og 2, så afvises sagerne. De falder. Det samme så man faktisk i Sverige, og det var jo præcis grunden til, at Sverige her i foråret har vedtaget som en tilføjelse til deres dyreværnslov et forbud mod dyresex eller sodomi. I Danmark skrev 125 dyrlæger i 2007 under på, at de ønsker et forbud. I 2011 viste en undersøgelse, at knap hver 5. dyrlæge her i landet har set tilfælde, hvor de mistænkte eller fik bekræftet, at dyr var blevet seksuelt misbrugt. I Danmark var det, så vidt man skønner, det passer også med, hvad jeg har set, heste og hunde, der er nummer 1. I Norge er det lidt anderledes. Jeg vil gerne præcisere, at det er selve handlingen, jeg ønsker forbudt. Således det er tilstrækkeligt at kunne bevise, at dyret aktivt har været brugt til sex. For eksempel ved foto- eller videodokumentation samt tekniske spor. Så vil der for eksempel kunne falde en bøde, og personen kunne få et pålæg om at lade det pågældende eller de pågældende dyr være i fred og holde sig væk fra dyret eller dyreholdet, hvis det drejede sig om en anden mands dyr, hvilket det meget ofte gør faktisk. Politiet vil så pludselig kunne gøre noget, deres arbejde vil blive muliggjort i disse sager, og dyrene kunne beskyttes. Jeg mener simpelthen, at vi i dag har en væsentlig og beklagelig fejlfortolkning af vores gældende dyreværnslovgivning. Der er sket et lovskred, og det kan kun rettes op ved, at vi får tilføjet, ligesom i Sverige og Norge og Holland og England, en ekstra paragraf, hvor det simpelthen blot præciseres, at man må ikke bruge eller misbruge dyr til sex. I Danmark har vi en udtalt seksuel frihed, som jeg også hylder. Det er jo godt. Men
Min grænse går, når der er en stor risiko for, at man skader andre individer, der befinder sig i en underordnet position og ikke kan sige fra. Derfor har vi jo også forbudt for eksempel pædofili. Nogen mener, at vi ved at forbyde anvendelsen af dyr til sex rammer et sårbart seksuelt mindretal, der måske i forvejen er marginaliseret. Mit svar på dette er, at jeg ønsker ikke at ramme seksuelle mindretal, men disse mennesker løber en meget stor risiko for at udsætte dyr for angst, smerte og lidelse, og vi ved som sagt fra mange undersøgelser, at et betydeligt antal dyr skades varigt og alvorligt, både psykisk og fysisk. Og det sker også, uanset de personer, der bruger dyrene, måske ikke er klar over det. Nogle af dem ved det nu godt. Vi ser, at dyrene ofte er bundet, at metoderne er hårdhændede, og tvangselementet er meget tydeligt. Vi ser snøremærker, dybe snøremærker efter ræb, sammenbinding af ben, blod, læsioner på dyrene. Det ses hyppigst, og det går igen. Typisk at dyrene er skræmte og bange bagefter. En del af læsionerne heler efter et par uger, men det har gjort ondt, mens det stod på, og det giver psykiske skader. Enkelte af dyrene dør af anvendelsen. I de nævnte undersøgelser var det mellem 5 og 18%. Dyr kan eller tør ikke sige fra, selvom de udsættes for smerte og betydelige lidelser. Det ved jeg, der i årevis har arbejdet med alvorlige dyreværnssager. Det er faktisk helt almindeligt, at dyr ikke siger fra. Også derfor bliver vi nødt til at forbyde menneskers brug af dyr til sex. Som sagt afvises eller falder selv alvorlige og oplagte sager, der anmeldes, fordi vi netop mangler dette forbud. Og når de personer, der ønsker at bruge dyr til sex, ringer til politiet for at spørge, om det er lovligt, får de også som sagt i dag klart at vide, ja, det er lovligt i Danmark. Derfor har vi brug for et forbud. Jeg vil bede jer alle, de af jer, der er enige med mig i dette, om at kontakte jeres parti og politikere. Og I skal ikke lade jer spise af med, at den gældende dyreværnslovgivning allerede beskytter dyrene. Det er et faktum, at det gør den ikke. Det handler om respekt for vores dyr og vores dyreværnslov, og så handler det simpelthen om at beskytte dyrene. Tak fordi I vil høre på mig. Tak.